jeg synes, jeg sådan kan sammenligne mig lidt med den praktiserende læge, ikke også, hvor man snakker med folk, og man kender sine patienter, og man kender sine kunder, og hvis der så er noget, der er lidt mere vanskeligt, jamen, så kommer de på et hospital. Hej og velkommen til Succes i Veterinærpraksis podcast nummer 2. Jeg hedder Søren Pejstrup, og jeg er dyrlæge. Jeg har hjemmesiden succesiveterinærpraksis.dk. Det her med podcast, det er helt nyt for mig, og jeg er meget spændt på, hvordan du vil modtage det, og hvordan andre vil modtage det. Jeg er i hvert fald meget glad for, at du vil bruge din tid i en travl hverdag på at lytte til mig, og jeg vil anstrenge mig meget for ikke at spilde din tid. Jeg ved, at vi alle sammen har travlt. Jeg har også et rigtig spændende interview til dig her med dyrlæge Mette Skov Rasmussen. Og jeg blev meget inspireret af Mettes syn på livet som dyrlæge, og jeg ved, hvis du lytter igennem her, at så kan du også blive inspireret af Mettes syn på tingene. Du kan finde noter om alt det, vi snakkede om, og links til både Mettes hjemmeside og hendes Facebook-profil, som også er et kig værd. Det kan du finde på hjemmesiden på sivp.dk/2. Eller et total. Det her det er en af de første optagelser, jeg lavede, så jeg havde selvfølgelig lidt tekniske udfordringer. Hej Søren. Nå, du er. Vent lige lidt. Kan du se mig? Jeg snakkede med Mette på en regnvåd juniaften. Vi sad begge to inde i varmen, mens regnen stille drøbede i tagranden udenfor. Vi har begge to lagt børn i seng, og Mette og jeg, vi har læst sammen og er jævnaldrende, så vi har også børn i samme alder. Altså, du går meget fint igennem her. Okay, men meteret slår også ud herover, så det bliver optaget. Hvis du kan høre noget, der rasler rundt, eller noget, der en hund, der hanser, så er der altså en grund til det. For Mette, hun sad i sofaen med hunden på skødet. Men sæt dig godt til rette og lyt til, hvad Mette har at fortælle her. Jeg hedder Mette Skov Rasmussen, og jeg har min egen praksis, som der nu hedder Dyrlæge Mette. Og tidligere hed det Bonnerup Dyrlægepraksis, fordi jeg overtog en praksis fra en gammel dyrlæge. Og det er 7 år siden nu, så i 6,5 år, der havde det heddet Bonnerup Dyrlægepraksis, og det sidste halvår, der har jeg så skiftet navn over til Dyrlæge Mette, fordi jeg også har flyttet min praksis hjem, hvor jeg bor privat. Hvor jeg ellers har lejet det tidligere af en gammel dyrlæge. Hvor han bliver boende i det hus sammen med hans kone og sådan noget. Så ja. Så det er sådan baggrunden, kan man sige. Så jeg blev færdig i 2008. Så det er faktisk helt præcis 7 år siden nu. Ja. Og jeg startede dagen efter, jeg blev færdig. Som selvstændig. Det er nok lidt det lyder, det lyder angstprovokerende. Ja. Ja, men det er også lidt anderledes, kan man sige. Men jeg følte, at den chance, jeg blev nødt til at gribe. Altså, der var en gammel dyrlæge her i området, som der skulle lukke. Og det var sådan en lille bitte, hyggelig praksis, mest med kvæg og lidt, ja, lidt får og geder i starten. Og så en lille smule hund og kat og noget heste. Og det var sådan en gummistøvle dyrlæge, og ja, kørte rundt på landet og ikke noget svært, men de simple ting, men svært nok, når man er nyuddannet, ikke? Selvfølgelig er det. Der er alting jo svært. Ja, lige præcis. Men ellers generelt, så var det de simple ting. Og det tiltalte mig. Altså, jeg synes, det var mindre farligt, end at skulle stå med ansvaret for store operationer, og en masse svære blodprøveapparater og alt muligt scanner og alt muligt. Det synes jeg var mere angstprovokerende. Så det, at der overhovedet ikke engang var røntgen, det tiltalte mig faktisk fint. Det var helt fint. Okay. Så det var derfor, jeg startede der. Og men her så 7 år efter... Så lærte han mig op, altså kan man sige, ikke? Den gamle dyrlæge. Men her så 7 år efter, er det så stadigvæk det samme? Eller er det stadigvæk de simple ting, eller... Ja, altså det er det, men patienterne er blevet anderledes, ja. Fordi jeg har slet ikke kvæg mere, og jeg har lige lukket ned for alt udkørende praksis. Så på de 7 år, der er det gået fra at være primært kvæg og stordyr, til at blive udelukkende hund og katte.
og lidt kaniner og lidt marsviner, altså sådan noget smådyr. Men man kan sige, at princippet i, at det er de simple ting, og det er de, ja, altså, jeg synes, jeg sådan kan sammenligne mig lidt med den praktiserende læge, ikke også, hvor man snakker med folk, og man kender sine patienter, og man kender sine kunder, og hvis der så er noget, der er lidt mere vanskeligt, jamen, så kommer de på et hospital, eller til en specialist, eller bare nogen, der kan lidt mere, eller nogen, der har et røntgen, eller et eller andet. Så kommer de videre i byen, og det har jeg det fint med, og det har mine kunder det også fint med. Så man kan sige, at det er stadigvæk de nede på jorden ting, og de simple ting, ikke? Altså, men selvfølgelig kan jeg da mere nu, end da jeg startede, selvfølgelig kan jeg da det. Men altså, jeg kan ikke kaste mig ud i en eller anden voldsom stor operation, fordi jeg står alene med det hele. Så det gør jeg ikke, jeg kender mine begrænsninger. Det gør jeg. Så, hvordan reagerer folk på det? Hvad er din fornemmelse af det? Jamen, de kan faktisk godt lide det. Altså, de kan godt lide, og de kan godt lide min ærlighed, fordi jeg lægger aldrig skjul på, at jeg har mine begrænsninger. Og ofte, der klarer vi det jo allerede i telefonen, så ved jeg jo godt, jamen, er det der noget, jeg kan sige ja til, eller noget, de skal ringe videre med? Og det har de det fint med. Nogle gange, så står man jo også med en udredning, hvor man så troede, at det var noget, man kunne, ikke også? Altså et eksempel, så hunden halter, og de siger, at den har en hævet pote, for eksempel. Så tænker man, så er det nok en infektion i poten, så lad mig se på den. Og så tænker man, det kunne lige så godt være et brud, fordi altså, der skal et røntgenbillede på. Jamen, så sender jeg dem jo videre i byen. Så på den måde, så er der jo nogle situationer, hvor de er hos mig, men hvor jeg så siger, jeg kan ikke løse det her, du skal videre, ikke også? Men det tager folk altid rigtig pænt, synes jeg. Fordi at jeg så heller ikke knalder med en stor regning, selvom jeg sender den videre. Altså så æder jeg den nogle gange, og så siger jeg, at det, jeg kan ikke løse det, du må videre. De få gange, hvor jeg havde troet, at det var noget, jeg kunne, og så det kunne jeg så ikke alligevel. Altså, så kommer de bare videre, ikke også? Altså, og det kan man da godt sige, det er måske dumt af mig, fordi at jeg har brugt noget tid på noget, som jeg ikke kan løse, men som ofte, så ved jeg det jo allerede i telefonen, så det er jo ikke så tit, at det sker. Altså, det er noget andet, hvis det der er også den situation, hvor man for eksempel har en hund med nogle dårlige ører, for eksempel. Og så har jeg kigget på den en 2-3 gange måske, og jeg synes stadig ikke, at det løses. Jamen, så har jeg jo, jeg afregner jo selvfølgelig for hver gang, ikke? Og så er det noget andet, at de så fjerde gang, at den er gal igen inden for kort tid, og jeg siger, ved du hvad, nu tror jeg, at en anden en skal kigge på det, for eksempel. Det er bare et eksempel, ikke? Det kan også være en hudpatient eller et eller andet andet, hvor man siger, du skal videre. Altså, jeg holder ikke på dem til tid og evighed. Altså, det gør jeg ikke. Så et par gange, og jeg ikke kan løse det, så skal de videre. Altså, og det synes jeg, folk de tager fint. Altså, så er de jo også noget særligt, ikke? Så skal de til en specialist. Uha. Altså, det kan folk godt lide. Men kommer de så tilbage til dig? Har du fornemmelse af det? Ja, det har jeg. Fordi de... Ja, og de rapporterer også til mig, hvad den anden så har sagt, og de skriver til mig, og i og o, og sådan, så de føler ligesom, at de har mig ved siden af, ikke? Altså, så jeg synes, jeg er inde over det, ikke? Altså, men så, jeg synes ikke, det er noget problem. Altså, nå, man kan godt være bekymret for, at hvis de så kommer et andet sted hen og får taget det der røntgenbillede og kommer ind et sted, og så tænker, nøj, men de kan jo det hele her, hvorfor skal vi så til dig? Ja, jeg kan da heller ikke afvise, at der er nogen, der kan blive hængende i det nye system, men jeg har bare ikke indtryk af, at det er noget problem, fordi dem, der kommer hos mig, vælger mig, fordi de godt kan lide mig, og godt kan lide den lidt anderledes måde, jeg gør det på. Altså, ja. Hos mig, der er der tid til snak, og der er tid til, at hunden kan lege med min hund, og der er sådan nogle andre ting. Der sidder ikke mange i et fyldt venteværelse, og sådan, fordi når der kun er mig som dyrlæge, så sætter jeg dem jo på i den rækkefølge, jeg kan tage dem. Ikke? Så de kan selvfølgelig godt lige overlappe hinanden, men det er ikke så hektisk, vel? Det er hyggeligt, jeg har gjort det hyggeligt i mit venteværelse, som jeg nu har fået efter 6,5 år. Jeg har aldrig haft et venteværelse, vel? Det har jeg så nu. Altså, men det er hyggeligt, og de kan sidde og tage et stykke chokolade. Og ja, altså, de, hvad skal man sige, jeg er heller ikke så bange for at give noget af mig selv. De kender også mig, fordi mange af dem kender mig også fra min Facebook-profil, og der er jeg også, altså, ikke fordi jeg er sådan super personlig, men
Men de føler lidt, de kender mig på forhånd, ikke? Så det er nærheden, tror jeg, og det personlige, det er det, de vælger mig på. Det er ikke fordi, at jeg kan det hele, altså, og det ligger heller ikke skjul på. Det kan jeg ikke, altså, men jeg kan noget, og det jeg kan, det er jeg god til. Altså, jeg synes, at jeg er super god til en aflivning, for eksempel. Nå, men, og det er jo faktisk en af vores kerneydelser, som er vigtigt, at man sådan, ja, det virker godt hver gang. Det er det der, hvor jeg kan håndtere de der hele den grædende familie, ikke? Og hvad skal man sige, vurdere. Jeg tror, det jeg er god til, det er sådan, jeg ligesom kan møde folk, hvor de er. Altså, er det nogen, hvor man skal snakke meget, eller er det nogen, hvor man skal lytte meget, eller er det nogen, hvor man skal, altså, det, jeg tror bare, at det er noget af det, jeg kan, det er at mærke mennesket. Og så selvfølgelig også, at jeg i bund og grund er super glad for dyr, og det skinner selvfølgelig også igennem. Ikke også, jeg hilser jo overstrømmende kærligt på deres dyr, og det, jeg siger, hvor fantastisk de er, og det elsker folk jo. Altså, og det kommer fra hjertet. Altså, det er ikke noget, jeg påtager mig, det er bare noget, jeg gør. Altså, og det kan folk godt lide. Altså, så jeg har ikke indtryk af, at fordi folk, de har været en tur i byen, så kommer de aldrig tilbage. Det har jeg ikke indtryk af. Hvis jeg så skal lægge min egen tolkning ned over det, så lyder det også som om, at du har du har noget, der er svært at kopiere på den måde. Ja. At du har sådan en service og en fremtoning, som selvom at andre dyrlæger kan være dygtige og også være imødekommende, så har du i hvert fald noget, der er dig, at ja. Du er dig, som ikke ja. Kan kopieres. Præcis, ja. Ja, altså, og så også fordi, jeg har jo ikke været ansat nogen andre steder, så jeg ved jo egentlig ikke, hvordan andre gør det. Jeg gør det på min måde, ikke også? Og det virker for mig. Altså, jo, men det er måske sundt i nogle sammenhæng, ikke også? Altså, fordi jeg får jo meget feedback fra mine kunder om, hvor de sådan siger, jamen det andet sted, jeg var, så måtte jeg ikke være med, da hunden skulle bedøves, for eksempel. Det var helt forfærdeligt, hvor jeg siger, om her, der må du være med, mens den bliver bedøvet, og du må være med til den her tandrensning. Du kan stå og kigge os, hvad der sker, og vi kan hygge snakke imens, og ej, er det rigtigt? Nej, nej, må jeg stå og holde den i hånden nærmest? Altså, de bliver så glade, fordi, og for mig der er det noget så basalt og simpelt, altså, fordi jeg har ikke nogen sygeplejers til at holde hunden imens, og selvfølgelig skal de da holde hunden, mens jeg stikker. Altså, så rent lavpraktisk, så er det naturligt for mig, at de er der. Ikke? Ja. Men der må vel være en grænse, altså, fordi du har dem ikke med til en biometraoperation. Men jeg laver jo slet ikke en biometraoperation, så nej. Det kan jeg jo ikke. Ej, det er en af dem, hvor man for det meste har brug for hjælp, vil jeg så sige. Ikke? Men altså, der går grænsen måske for, hvad ejeren skal involvere sig. Jeg kan lave en biometra på en kat. Det kan jeg godt. Ja. Men jeg kan ikke lave det på en hund. Nej. Så på en hund, jeg laver heller ikke sterilisationer af hunden. Jeg kastrerer hunden, men jeg steriliserer dem ikke. Så jeg åbner ikke ind til buhunden på en hund. Altså, så man kan sige, der er allerede der er jo mange spændende ting, der er skåret fra. Ja, okay. Nå ja, men det er... Men jeg har en fin hverdag alligevel. Det kan være sådan lidt en toægget svær, det der med at have ejerne med i processen, synes jeg i hvert fald, at de kan være, altså, de kan være en god hjælp og stille interesserede spørgsmål, det kan også nogle gange være lidt en belastning. Ja, det er rigtigt. Men altså... Det er jo heller ikke til alt. Altså, for eksempel tandrensning, der synes jeg faktisk, at det giver noget at have dem med. Det giver noget, fordi de kan se, hvor utrolig meget tandsten deres hund har inde bagved, som de aldrig kommer ind og kigger. Ikke? Ja. Så man kan sige, at det gør ofte, at når de er med, og de er med under, ja, den der tand, den skal ud, og alle de der ting. Ikke? Og det gør, at de faktisk begynder at komme meget oftere til tandrensning, fordi det var faktisk godt at få det gjort, ikke? Ja. Hvorimod jeg er på nogle Facebook-grupper, hvor der, altså for eksempel med Bichon Havanese, det er en hund, jeg har, ikke? Så er jeg på nogle grupper der, og der er det jo rigtig ofte, at folk de ligger op og siger, ej, min hund skulle have trukket nogle mælketænder ud, og nu er den fået trukket 10 tænder ud, og hvor er det forfærdeligt, og hvad er der dog sket? Og, altså, ved den der, hvor jeg bare sådan tænker, jamen havde de nu været med, så havde de jo kunne se, at det var mælketænder og alt det der. Altså, det var den der kommunikation, der bare er gået skævt, ikke? De synes, det er helt forfærdeligt, at hunden får trukket alt det der ud. Men hvis de havde været der og havde været med under processen, så havde de jo vidst, at ja, selvfølgelig skal de der ud, for det er mælketænder, ikke? Eller, det er bare et eksempel, ikke? Altså, jo, jo, jo.
Altså, så, men, så på den måde, kan du jo så undgå det, så at imødegå nogle klagesager der. Ja, lige præcis, fordi der er jo ikke noget, de ser, hvad jeg laver, og de, altså, så, det kan jeg godt lide. Til gengæld, så kan jeg ikke lide, at de er med, hvis jeg skal, altså, under en kastration af en hund, for eksempel, der foregår det sådan, at de er med under bedøvelsen, og de hjælper mig også med at lægge noget på bordet, det er meget smart, ikke også, fordi, og så kastrerer jeg hunden, så sender jeg dem ud i venteværelset, eller ud at gå en tur, eller et eller andet, og så når den er færdig, og den skal vågne op igen, jeg ligger dem altid dækstumetur, så kan jeg nemlig lige hurtigt vække dem igen i antisedan, det er jo rigtig smart. Så, og så lokal bedøvelse, bare roligt, ikke? Ja. Men så kan jeg vække dem igen, og der er ejeren jo så med ind igen, så det er jo også sådan hyggeligt på den måde, at hunden opdager jo ikke, at ejeren har været væk, og ejeren synes jo, det er helt fantastisk, og jeg har alligevel haft arbejdsro, ikke? Altså, så, ja. Så på den måde kan man gøre det. På en fin måde, ikke? Og med kattene, altså, der er de aldrig med. De er aldrig med til sterilisation eller noget andet. Der er det ikke. Altså, der afleverer de, at man kommer og henter dem igen, ikke? Ja. Men med hunden, der er lidt noget andet. Så. Men det er jo alt sammen faktisk rigtig godt at høre, fordi at noget af det, jeg har snakket med andre om også, det er den der spænding, der opstår i, at man ikke nødvendigvis selv er sikker på, hvilken kvalitet man har at tilbyde, og det lyder som om, at du har ret godt fat i, hvad der sådan er dine kernekompetencer, mm-hmm. og det er jo helt specifikt nogle ting, som ikke kan kopieres, når man ikke er dig. Det er en ret vigtig pointe, som jeg nu fisker jeg lidt efter det, fordi at det synes jeg, det er vigtigt. Jo, det er da rigtigt. Altså, man køber jo mig, altså, og det er jo også et af mit koncepter, hvis man kan sige det sådan, i min forretning, det er jo også, at jeg ikke har nogen ansatte. Fordi jeg gider ikke at have en eller anden, som folk ikke kan lide, når de taler med vedkommende i telefonen, eller de har fået en eller anden skæv energi med dem eller et eller andet, og så kommer de ikke engang ind til mig bagefter, vel? Altså, det gider jeg ikke. Altså, hvis de kan lide mig som person, så ringer de, og så kommer de, og så er det de, ikke? Altså, ja. Og så kommer de også tilbage, hvis de er glade og tilfredse, ikke? Ja. Altså, og hvis ikke de kan lide mig, jamen, så finder de jo bare en anden. Altså, sådan er det jo. Man skal jo ikke sådan omklamre sine kunder, vel? Nej, men så, når du er alene, så sidder du jo så også med bogføringen og forretningen, kunne jeg forestille mig. Så kan du jo godt se, hvordan tallene ser ud, hvis folk de sådan flygter. Ja, men det er så heldigvis ikke det, jeg oplever. Okay, jamen det er jo godt at høre. Men det er den frygt, jeg ved, andre sidder med. Ja, ja. Jo, men jeg tror egentlig, det er fordi, jeg er ikke så bange for at have nogle dage. Altså, jeg har også haft dage, hvor der bare ikke var noget rigtigt at lave. Ikke? Altså, det er en stor omvæltning at gå fra at have faste kvægkunder, som der, ligesom, det var dem, jeg overtog, kan man sige. Ikke? Og det er fast indtjening, og dem ved man, man har, til at skære dem ned, og så håbe på, at der er nogen, der ringer. Altså, det er da en kæmpe udfordring, ikke også? Og det var da også en svær tid lige der, fordi man netop tænker, ej, nu har der kun været 2 klienter i dag, og det kan jeg jo ikke leve af, og altså det var da ikke særlig sjovt. Men altså, så var det jo rart nok, og så havde den, det var dengang jeg stadigvæk var oppe i Bunderup, ikke også? Og den gamle dyrlæge sagde, jamen, se det som en dejlig fridag, hvor du kommer tidligere hjem. Altså, nå ja, okay. Ikke? Så han tager det også lidt mere roligt. Han tog det meget roligt. Og så, og så måske også fordi, at jeg sådan ligesom satte mig ned og fandt ud af, hvad er det så egentlig, jeg kan? Hvad er det, jeg kan tilbyde? Jamen, jeg kan tilbyde mig som person. Og så lavede jeg faktisk den her Facebook-profil som på min praksis. Og det vendte min lidt skrantende økonomi. Det gjorde det faktisk. Altså, så fordi Facebook har rent faktisk gjort en forretningsmæssig forskel? Ja, det har det. Okay. Ja, vi bruger det jo alle sammen og siger jo, at markedsføring er gratis markedsføring og alt muligt, og nu skal vi være dygtige til også at være på mange andre platforme. Det hjælper mig. Så altså, det er svært at vide, hvad vi får ud af det, men du kan simpelthen mærke det. Ja, jamen, det kan jeg. Altså, jeg gjorde det helt konkret, at jeg opsagde alle abonnementer på de gule sider og krak og alt det der. Jeg betalte 10.000 om året i sådan nogle ting, fordi det var sådan noget, der bare kørte videre, og der ringer sådan en sælger og siger, ah, skal du have den samme annonce som sidste år, og så kan du lige få din hjemmeside på, og det koster kun lige sådan og sådan ekstra, og når man ikke, når man er ny, og man er grøn, og man har ikke lært noget markedsføring overhovedet inde på studiet, og så siger man bare ja, ikke? Og lige pludselig så satte jeg mig ned og fandt ud af, at jeg brugte 10.000 om året på noget, som jeg egentlig ikke vidste, om jeg fik noget for. Altså, og så tænkte jeg,
lad mig prøve noget andet. Og så var der nogle andre, der sagde, at de havde sagt det op. Så tænkte jeg, så tør jeg godt. Men det var da sådan lidt, det var da sådan lidt grænseoverskridende at skulle sige det op, ikke? Men så lavede jeg den der Facebook-profil og bare tænkte, nå ja, altså det kan være, at jeg får 2 likes. Men jeg kan sige, nu jeg har fulgt din Facebook-gruppe eller din Facebook-profil den offentlige et stykke tid, og jeg er meget imponeret over det arbejde du gør, og du gør det bedre end langt mange andre i vores branche gør, så det skal du have, det synes jeg du skal have ros for. Det er tydeligt at du er meget personlig, og det er formentlig også derfor at det fungerer. Men jeg vil gerne anbefale alle som har en interesse i Facebook om at følge dig på eller følge din virksomhedsprofil på Facebook, fordi der er virkeligheden rigtig meget at lære der. Og det jeg finder det som en stor inspiration. Tak. Tak. Hvis nu at der er nogen der skal finde dig, hvordan altså vi skal søge på Mette Dyrlæg eller Dyrlæg Mette. Dyrlæg Mette. Ja. Ved Mette Skov Rasmussen. Hedder den helt officielt, det her. Men ellers inde på min hjemmeside, der også bare hedder Dyrlæg Mette, der er links overalt. Ja, det er så godt. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at skifte spor lidt her, og så prøve at snakke lidt om det faglige. Fordi at jeg vil gerne lige grave lidt i det der med at have været arbejdsløs en dag lige frisk fra studiet, og så lige springe ud i at være selvstændig. Altså det kan jeg sige straight up, at det havde jeg ikke tur i hvert fald. Nej. Jamen det kom så, nu må du hellere have før historien, ikke? Altså det var jo fordi, at jeg var en af de få heldige, der kom ind på hestedifferentieringen den allerførste gang, at der var differentiering. Og det er ikke fordi, altså mit studie har taget mange år, så det er ikke fordi, at jeg sådan fulgte den ordning, men det endte med, at jeg ligesom stod med og var kommet ind, fordi der var lodtrækning det første år. Det var sgu ikke, fordi jeg havde karakteret til det. Jeg var bare pisse heldig. Nå, men der var 14 dage, hvor man kunne komme i praktik. Og det greb jeg jo chancen, og så tænkte jeg, at jeg skal ikke være en af dem, som der havner på et fancy hestehospital, fordi jeg havde fundet ham, jeg er gift med i dag, og vi boede herude på landet, og var glad for det, så jeg vidste, at jeg skulle have noget job i nærheden. Altså, jeg var ikke flytbar på den måde. Så jeg ringede til en af de lokale praktiserende dyrlæger, og spurgte, om jeg måtte komme i praktik en uge, altså, og køre lidt ned. Og ligesom få lærerfolk lidt at kende. Og så var det faktisk dem, der så anbefalede, at jeg kunne prøve at kontakte Nils op i Bunderup, fordi de sagde, jamen han går på pension til sommer, og der er vist ikke nogen til at overtage hans praksis, så du kan da prøve at ringe og snakke med ham. Og så tænkte jeg bare, ja, det er en joke, altså jeg skal ikke være selvstændig, når jeg er færdig. Men så tog jeg det op, og så kunne jeg bare rigtig, rigtig godt lide den praksis. Jeg kunne godt lide de kunder, han havde, jeg kunne godt lide den måde, han drev det på, og det var stille og roligt, og man talte dansk, og det var de basale ting, og jeg tænkte bare, kan det være så enkelt? Altså det er virkelig tilbage til folk og fag, det her, altså på en stille og rolig måde. Altså selvfølgelig ikke, selvfølgelig lovgivning og alt det der blev håndhævet, ikke også, men det var bare sådan rart og roligt, og det tiltalte mig. Og så kørte jeg med ham nogle dage, og så jokede vi sådan lidt med, at han sagde til mig, du kan da bare overtage det, og ja, så gik jeg tykke lidt på det. Og så sagde han sådan rent konkret, at jeg kunne købe en bil, altså en praksisbil, og så kunne jeg jo overtage det stille og roligt ved, at han egentlig bare lærte mig op, ligesom hvis jeg var ansat. Altså, det vil sige, at han startede med at tage telefonen, og han startede også med at bestille medicin og krusevarer og kørte regnskabet og sendte regninger ud til folk og sådan noget. Det gjorde han faktisk det første halve år, tror jeg. Sådan så, at han var med indover og sådan noget. Så egentlig så tror jeg faktisk, at jeg har fået mere hjælp, end hvis jeg var ansat på et stort sted, hvor der bare var travlt hele tiden. Ikke? Han var jo på pension, så han kunne gå ud i kartoflerne og hyppe dem, og så kunne jeg jo rå ud af vinduet, hey Niels, kom lige, kan du lige se, hvordan det er? Og så kom han jo og hjalp mig, ikke også? Altså, han var jo lige ved hånden. Og så fik man jo sådan langsomt opbygget sin selvtillid til at kunne køre det hele selv, ikke? Og ligesom, om så efter, jeg tror det var efter et halvt år, så købte jeg så mit, det der Novasoft computerprogram og kørte det hele selv, ikke? Det var en stor investering. Det var rigtig dyrt. Men ellers sådan stille og roligt, sådan, så man også følte, at økonomien kunne hænge ved, ikke? Altså, og det er nok også det, der gør, at
Altså, det kostede ikke så meget. Jeg lejede hans klinik. Altså, så jeg betalte en leje hver måned. Men den var ikke så høj, fordi at, ja, altså, det var et lille lokal, og der var ikke noget fancy og sådan. Og så over tid betalte jeg mig ud af den aftale, vi havde. Ikke? Sådan, så jeg købte hans medicin og hans kunder og det der. Men det var ikke sådan noget, jeg skulle ikke betale fra den ene dag til den anden. Så jeg har ikke haft en stor bankgæld, jeg har skulle slæbe rundt med. Så jeg havde bare, altså det var bare en chance, at hvis ikke jeg tog den der, så havde jeg, altså, så havde jeg ikke haft job. Vel? Altså, så jamen, det må også have været meget rart sikkerhedsnet, at have haft undervejs. Kæmpe, kæmpe sikkerhedsnet. Altså, så det er jo ikke fordi, jeg havde jo aldrig kastet mig ud i det, hvis jeg bare havde slået et skilt op ude ved vejen og sagt, kom glad ind ad døren. Så var det jo ikke, altså telefonen ringede jo, jeg overtog jo hans telefonnummer, så der var jo kunder hele tiden, der skulle stille spørgsmål og komme, ikke? Så, ja. så det var ikke så farligt, som det lyder. Men der har selvfølgelig været nogle andre ting, som jeg i dag måske kan sige, okay, men jeg har så heller ikke måske udviklet mig lige så meget som så mange andre, fordi det er ikke skide nemt at tage på et kursus, når man er selvstændig, fordi at, hvem skal så passe ens kunder imens? Ikke? Altså, det er jo lidt nemmere, hvis du er flere. Så kan du bedre efteruddanne dig. Altså, så hvis jeg skal på kursus, så er der ingen indtjening og utilfredse kunder, fordi at jeg ikke er der og sådan, du ved, ikke? Men noget af det, jeg tænker på, da jeg startede, var også, at jeg for det første var bekymret for, om jeg kunne slå til. Altså om det, jeg havde lært på skolen, var godt nok. Ja. Og om jeg kunne fungere, om jeg kunne sætte al min viden i værk. Altså omsætte den til noget rent faktisk fagligt arbejde. Ja, ja. Og så den anden ting, jeg var bekymret for, var jo at begå fejl. Jo, så sådan bagsiden af at ikke slå til, var jo så at begå fejl. Og den første har jeg måske nok rystet lidt af mig efterhånden, som jeg har fået noget erfaring. Men sådan bekymringen for sådan at begå fejl og ikke vide nok, den har jeg da stadigvæk. Altså, og det må jo være en udvikling, være en udfordring også for dig. Helt sikkert. Eller for mange andre, forestiller jeg mig. Jamen helt sikkert. Altså, men fordi jeg hele tiden havde Niels ved min side, altså jeg kan da huske den første gang, jeg skulle ud og køre det, altså sådan en ko med yverbetændelse, altså han havde jo nærmest givet mig både diagnosen og behandlingen og doseringen og det hele på forhånd, ikke? Og så spørger jeg ham, om landmanden kunne hjælpe mig, om jeg lige vil se på en kald, der hoster, ikke? Og jeg ved, skiden går en krig. Og så skyndte jeg mig lidt ud i bilen og ringede til Niels, hvad skal jeg så gøre? Men det kom bare heldigvis ret hurtigt med de der rutinemæssige ting. Og så får man sådan lidt en ballast og lidt mere selvtillid efterhånden, at når ikke? Altså, men selvfølgelig har der været udfordringer også, når i starten kørte jeg også vagter, og det var næsten noget af det værste, synes jeg, for der skulle jeg jo indrapportere til de andre dyrlæger. Der synes jeg virkelig, det var rigtig svært, ikke? Fordi nu skulle jeg virkelig til eksamen og stå skoleret, ikke også? Og vi har da nogle dyrlæger her, som der er virkelig sådan, hvorfor brugte du den behandling, og hvorfor brugte du ikke det? Og altså, det var virkelig noget, der kunne stresse mig helt vildt. Det var de der vagter, jeg havde det, altså. Ja. Så da jeg fik muligheden efter, jeg kan faktisk ikke huske det, 2 år eller sådan noget, halvandet. Jeg kan ikke huske det. Jeg fik muligheden for at kunne henvise til hospitalerne. Og så greb jeg bare lige med det samme. Ja, ja, værsgo, tag vagterne. Ja. Fordi jeg havde at køre vagt. Jeg var helt på pindene hele tiden. Jeg sov på albuerne. Altså, jeg havde det. Altså, fordi der følte jeg virkelig, at der var det ikke kun kunden, jeg skulle stå til regnskab for. Der var der også en anden dyrlæg bagefter, jeg skulle stå til regnskab for. Det var fandme ikke sjovt, altså. Ja. Altså. Men det gik jo udmærket. Altså, det gjorde det jo. Men jeg var bange. Altså, det kan jeg godt huske. Men hvad gør du så for at komme væk fra det, eller hvad gør du sådan for at imødegå det der med manglende udvikling? Jamen altså, jeg prøver selvfølgelig at, altså, ja, hvad skal jeg sige? Altså, jeg får lidt sat mig ind i nogle ting, og jeg er for eksempel meget glad for alle de her, der tager rundt og fortæller om det nyeste medicin og sådan, at de er altid meget velkommen hos mig. Jeg sætter god tid af til dem. Altså, de der konsulenter, altså for eksempel, dem er jeg rigtig glad for. At få læst de ting igennem, de kommer med, og sådan noget, så jeg ved, hvad for en vejledning jeg skal. Ikke? Ja. Og så har jeg, så er jeg rigtig engageret i Præstø Amts Dyrlægeforening. Der sidder jeg i bestyrelsen. Ja. Der har vi en rigtig god lokalforening. Og det vil sige, så har vi jo kollegaer, så jeg synes, jeg har gode kollegaer, som jeg netop snakker med, og også besøger deres praksis, og
og altså for eksempel så er jeg nogle gange med til nogle operationer, jeg ikke selv kan, men så står jeg og lærer noget, og netop hvis jeg nu har henvist en patient til noget røntgen for eksempel, jamen, så tager jeg også, så får jeg også feedback og lærer noget om det, ikke? Altså sådan, så på den måde så er jeg indenover, altså og de har taget super godt imod mig, altså, ja. Så det er jeg rigtig glad for. Hvis jeg så skal skyde en personlig beretning ind her, så er det noget af det, der har udviklet mig bedst, eller mest, at det sådan kan sige, det er meget små skridt hver gang, men der er mange af dem, når der sådan opstår sådan en diskussion mellem kollegaer, og vi diskuterer en konkret case. Ja. Så det har jeg fundet meget udvikling i. Ja, helt sikkert. Jamen det har jeg også, altså så jeg har nogle... Altså især dem oppe i Tappernøje hernede i vores lokalområde. Men altså de har været en kæmpe støtte, fordi de kan lige det mere end mig, og jeg har bare kunne ringe, og så har de bare, jeg har altid bare følt, at de har sat tiden af, selvom de selv har travlt, ikke? Så det er jeg meget taknemmelig for, altså fordi at det har været min redning til at skulle udvikle mig noget mere, ikke? Altså så det er jeg glad for, altså. Og så har jeg da også været på nogle kurser, altså, men det er bare ikke, måske ikke så tit, nej. Som man kunne ønske sig. Men hvis det så vender så også måske tilbage til det, vi startede med at snakke om, at det er måske så heller ikke det, der sådan er dit fokuspunkt i forhold til sådan at opnå en eller anden form for øvre graduering af onkologisk behandling, og så, altså, det er jo ikke, altså, det er ikke det, jeg hører dig sige i hvert fald. Det er jo de basale ting, ikke? Altså det er jo bare, at nu, jamen, nu har jeg rigtig mange ørepatienter, for eksempel, lad os nu bare sige det, jamen så vil jeg rigtig gerne på et kursus, hvor man lærer endnu mere omkring det, ikke også? Ja. Og jamen, hvordan er det så lige, man skal kigge i det der mikroskop for at finde ud af, om det er det ene eller det andet, og hvad for en behandling er så bedst til det ene og det andet, og alle de der, altså det er jo nede på jorden ting. I andre dyrlægers øjne, ikke? Og det er også derfor, jeg sådan tænkte, da du henvendte dig til mig med, hvorfor er jeg interessant? Altså, jeg er jo overhovedet ikke interessant, fordi jeg er jo ikke nogen stor kanon dyrlæge. Altså, det er jeg jo ikke. Det bliver jeg heller aldrig. Men jeg kan, de ting, jeg kan, det er det personlige, og det jeg har glade kunder. Altså ja. Så det er det, der giver mig. Det er det, der giver mig en god hverdag. Altså. Men du er interessant, fordi at du har din egen syn på tingene, og det er inspirerende, og at du hviler så meget i din praksis og den måde, du gør tingene på, og du det virker for mig som om, at du er helt klar over dit ståsted på den måde, at du også kender dine begrænsninger, udover at du kender din styrker og det, du kan tilbyde, så har du sådan en ret god fornemmelse af, hvor du er, og du virker ikke til at sådan rigtig være til at skyde igennem på det felt, så, og det er der rigtig mange, også på store steder, der kan lære af, at, og mig selv inklusiv, altså det er ikke sådan, det er ikke sådan på den måde, men det ved jeg sådan i min kontakt til branchen i ellers, altså. Og så er der måske også en helt anden ting, altså i og med, at jeg så har været meget kvægdyrlæge, så får man nok også lidt andet syn på det, altså i min hverdag, så er ordet, det kunne være, at den skulle aflives, det er også en del af behandlingen, ja. Altså hvor jeg kan høre, at jamen, jo mere man kan, og jo mere fantastisk og eksotisk man kan operere dem, ikke også, så vil man jo gerne det, hvis man er sådan et sted. Men nogle gange kan det faktisk være helt befriende for ejeren, at man også godt kan sige, jamen, der er de muligheder, og en af dem er at aflive den. Altså, og den synes jeg også, at den er... Det er jo også en behandling, ikke også? Ja. Altså, og så skal folk jo selv vælge det. Ja. Altså, man giver, det er bare for at sige, det er også en del af min palet, ikke også? Altså, du kan blive henvist, du kan komme på et stort dyrhospital, og du kan få den her operation, og så videre, og så videre, og så videre, og folk står og bliver mere og mere grønne i hovedet, ikke også? Ja. Og dyret er ikke forsikret, og de tænker på deres økonomi, og så siger jeg, men kan jeg også vælge at få den aflivet, siger jeg så, og så bliver folk helt let. Ja. Jamen, fordi, altså det du også skal tænke på, det er jo, at altså, hvis vi snakker økonomi og det, fordi jeg ikke har alle de svære ting, og jeg skal kun lige holde min egen løn hjemme, ikke?
jamen så har jeg jo også nogle andre priser. Og det vil sige, at de kunder, jeg har, det er de kunder, der ikke har råd til at være andre steder. Ikke? Altså det er jo ikke direktøren, jeg har, vel? Det er jo bistandsklienten, jeg har, ikke? Og jeg har den studerende, og jeg har pensionisten, og jeg har, altså jeg har alle de der, som, men de har også hunde og katte, ikke? Altså, det er det. Men når du så siger, at du bliver godt modtaget af kollegaer, og de sådan, jeg har fundet, virker det til sådan en meget godt måde at være konkurrenter og kollegaer på, yeah. Oplever du så ikke, at når du så ligger lavere inde prismæssigt, og du så, at du bliver beskyldt for at underbyde? Altså, fordi det ved jeg, at der er andre, der, sådan, der går efter den strategi, som yeah. man... Yeah. Jo, det vil der nok være nogen, der gør. Men altså, i og med, at jeg jo ikke er bange for at henvise, altså, så skal de jo nok, altså, hvad skal man sige, de skal jo nok også få glæde af mine kunder, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Altså, fordi, jamen, dem, der så har midlerne til det, de går jo videre, selvfølgelig gør de det, og for at få det her brækket ben sat sammen, eller et eller andet andet, ikke? Og så er det jo lidt måske svært at være sur på mig i længden, ikke? Fordi så fik de jo den operation, ikke? Altså, bare et eksempel, ikke? Så det ved jeg ikke, altså, det kan godt være, at der er nogen, der går og er sure, det må de selv om, det er ikke mit problem. og så også igen, altså jeg kan jo ikke, jeg er jo bare mig selv, ikke? Og jeg gider ikke slide mig selv op. Jeg har en 4-dages arbejdsuge, og jeg har ikke nogen vagter, så det er jo begrænset, hvor mange jeg kan tage igennem på en dag, ikke? Altså, altså hvis jeg har haft, lad os nu sige, ja, 10 kunder på en dag, så synes jeg, jeg har haft en god dag, ja. Ikke? Det er fint. Altså, så det er jo ikke, det er jo begrænset, hvor meget man kan have på en uge, ikke? Når der kun er 4 dage. Nå, men, og så hvis jeg så må komme med min private analyse igen, så kan man sige, at hvis det er sådan er konkurrence for et større sted, så kan man måske overveje som det store sted, om det trykker i virkeligheden, trykker et helt andet sted, hvis det er nok til at skabe konkurrence nok til sådan at forvride økonomien ellers, altså. Men det tror jeg ikke, jeg forstod din konklusion. Nej, altså, hvis du siger, at du har, du holder dig til 4 dage, og du har et begrænset antal, så virker det ikke som om, at du ser dig selv som en stor konkurrent. Nej, det er det. Og hvis der så er andre, der betragter dig som en stor konkurrent, så kan det godt være, så er det måske et problem, der ligger hos dem selv. Præcis. Mere, altså det. Fordi hvis man er presset økonomisk af på et stort sted, ikke at få 4 eller 10 konsultationer på en dag, fordi de går over til dig i stedet for, så er de måske presset på en helt anden måde, og så burde de rette fokus et andet sted hen, frem for imod dig. Ja, det er jo det. Jamen, men det er min egen private analyse, jeg ved ikke, om det er sådan. Ja, det er jo sådan nogle ting, altså, jeg har jo, altså, der er jo, det skal da ikke være nogen hemmelighed, at jeg har flere, som jeg må sige nej til om dagen, fordi der er mange, der gerne vil til, men hvor jeg bare må sige, det har jeg ikke tid til, du bliver nødt til at ringe til et andet sted, ikke også? Altså, så på den måde er jeg ikke nogen konkurrent, fordi jeg arbejder ikke i døgndrift, jeg har en datter på 3 år, som der skal hentes, og det er mig, der henter og bringer, og alle de der ting, ikke? Altså, og ja, jeg har en lang dag om ugen, men til gengæld har jeg også en fridag, og jeg har ikke nogen vagter, altså, så jeg kan jo ikke, altså, jeg er jo ikke nogen konkurrent, jeg er ikke farlig for nogen. Og hvis der er nogen, der tror det andet, jamen, så er det deres problem. Altså, det er ikke mit. Altså. Ja, det var faktisk det, jeg ville frem til. Ja. Det er deres problem. Ja. Til gengæld bruger jeg ufattelig lang tid på de der, netop på Facebook, ikke? Fordi at folk så skriver til en, og så sidder man der om aftenen og svarer og gør ved. Og, men det er jo igen, det er også fordi, jeg synes, det er lidt sjovt, ikke? Altså, det er jo fordi, jeg kan lide det. Altså, det er jo ikke en pligt for mig. Altså, det er fordi, jeg synes, det er hyggeligt. Altså. Så, ja, sådan er det jo bare. Nej, der var faktisk en. Jeg har en god historie, nemlig, som jeg havde forberedt. Det var noget med netop det der med fejl. Du spurgte, om jeg havde lavet en fejl. Ja, jamen, det er rigtigt. Der var faktisk en gang, jeg kom til at lave en fejl. Ja. Den er altså lidt sjov, og derfor jeg godt vil fortælle den.
Fordi at jeg startede lige der, hvor der var en masse med blue tongue vaccinationer for nogle år siden, hvor alle klovbærende dyr skulle vaccineres. Og det skulle jeg jo selvfølgelig også være med til. Og der havde jeg så en meget, meget fin avler af pelsfår, altså de her gotlænder, ikke? Og jeg ved godt noget om får, for min mand er selv fåravler og sådan noget, så jeg vidste også godt, hvad for nogle spray, man kunne bruge på ryggen, så man kunne se, hvilke nogen, der var vaccineret, og hvilke nogen, der ikke var vaccineret, ikke? Så der var jeg jo helt tryg på det. Jeg havde bare ikke lige tænkt på, at i alt det der grej, som Niels, jeg havde jo overtaget alt det der, i hans bil, ikke? Der lå altså også en spray til grise. Og den havde, altså jeg havde bare pisse travlt, ikke? Så jeg så ikke lige, at den der utrolig pinke spray, den gik altså ikke af. Og hende der foravleren her, som der jo, altså ikke levede, men en stor del af hendes hobby og alt det her, det var jo at sælge alle de her skind fra de her får. Og de var bare ødelagt alle sammen. Ja, men det pinke er moderne nu, men det var det nok ikke dengang. Det var ikke så sjovt. Altså, jeg kan i hvert fald sige, at den måde, jeg redde mig ud af det på, ikke også, det var faktisk, at jeg opkøbte samtlige skind selv. Okay. Og det sjove ved det var, at hun blev faktisk en lille smule skuffet over det. Fordi jeg tror, hun havde forventet, at jeg bare ville melde det til min forsikring, og så kunne hun alligevel godt bruge de der skind til noget andet, ikke? Men nej, nej. Ja. Sådan gjorde jeg ikke. Jeg købte alle skindene. Ja. Og så åd jeg den. Det kostede 10.000. Så det var sådan, det var. Jamen, så er julegaverne også hjemme. Det er næsten mange år til hele familien. Ja, jamen jeg fik det så brugt. Så man kan sige, det var måske ikke sådan rent dyrlægefagligt sådan en fejl, men det var alligevel en fejl, der kom til at koste mig 10.000. Nej, ja, men det, altså, det er nogle gange de der små ting der sådan slår benene væk under en, altså. Ja. Ja, det var ikke så sjovt lige der, da det var, men bagefter, så synes jeg, det er meget skægt. Ja. Det er en god historie. Ja. Ja. Så kom vi til enden af det. Jeg er meget interesseret i at blive bedre til de her podcast, og så jeg vil rigtig gerne høre, hvad du synes om dem, og hvad du kan foreslå, jeg kan gøre bedre i de her podcast. Jeg vil også rigtig gerne høre om, hvad du synes om Mettes syn på det at være dyrlæge. Synes du, det er helt hen i skoven, det vi snakker om her, eller har hun fat i noget af det rigtige? Det må du rigtig gerne fortælle mig om. Du må også gerne fortælle mig om, hvad du gerne vil høre om i fremtidige podcast. Jo flere bedre idéer, jo større chancer er der for, at jeg får taget nogle spændende emner op her. Alt det kan du skrive ind i kommentarfeltet under artiklen, der hører til den her podcast. Og den kan du finde på sivp.dk/2. Der kan du også finde links til Mettes hjemmeside og til den Facebook-profil, vi snakker om. Og der er også noter om alle de ting, vi har snakket om her. Jeg lancerede det nyhedsbrev, der hører til hjemmesiden her tilbage i september. Jeg havde håbet på en god håndfuld, eller en 40-50 mennesker, havde jeg håbet ville skrive sig op. Og inden for den første uge, 14 dage, så var der næsten 400, der havde tilmeldt sig. Og det skræmte mig lidt, men det er selvfølgelig også helt enormt fedt, at I har interessen for det, jeg har tænkt mig at producere her. Jeg håber også, at jeg kan levere en værdi for, der står mål med jeres forventninger til, hvad der kommer ud af det her. Er du ikke på maillisten endnu, så kan du komme det, og det kan du komme over på hjemmesiden også. Der er en tilmeldingsformular der. Næste gang snakker jeg også med en selvstændig dyrlæge. Det bliver i første omgang Ditte Rasmussen, og jeg har flere interviews med selvstændige dyrlæger i udsigt for de kommende podcast. Når du hører det her ude i fremtiden, så er den podcast allerede lagt ud, og så ligger den på sivp.dk/3. Men som sagt, jeg hører rigtig gerne, hvad du mener om det her, og forslag til nye emner at tage op. Alt det her, det foregår på hjemmesiden, så vi ses derovre. Skriv til mig. Jeg lover at skrive tilbage, så hurtigt det kan lade sig gøre. Tak for i dag.